Vil du gerne lette din dagligdag? Siemens har udviklet en ny teknologi, som gør hverdagslivet både mere effektivt og mere bekvemt. Så kan du bruge tid på det, som du godt kan lide at lave. Nu kan du nemlig betjene din nye opvaskemaskine med Home Connect-appen. Her har du altså mulighed for at starte din opvask, mens du f.eks. er ude at spise eller dyrke din hobby. Du skal blot svare på nogle få spørgsmål om typen af servicen. Derefter anbefales det program, som passer bedst, og du kan selvfølgelig starte det direkte fra appen. Som en ekstra lækker detalje, så kan du også indtaste, når du har købt nye opvasketabs, og er du ved at løbe tør, vil den sende dig en lille reminder på telefonen om, at det er tid til at købe nye. Så kommer du aldrig mere til at stå i den situation, når du har gæster og pludselig ikke har flere opvasketabs. Du kommer heller aldrig til at stå i situationen, hvor at madkasserne og andet service ikke bliver tørt. Den har nemlig den innovative zeolittørring. Det fungerer ved, at den absorberer fugt og omdanner den til varmeenergi. Opvasken tørres hurtigere og mere energieffektivt. Det vil derfor minimere energiforbruget på maskinen. Den findes i to farvevarianter, den flotte hvide, som du ser her, og en stilren rustfri stål. Den er egentlig ganske traditionelt opbygget, men du får faktisk plads til hele 14 kuverter. Så du vil altid kunne få vasket alt op på én gang. I det daglige vil den passe til familien på 4-5 personer. Overkurven kan justeres i hele 3 niveauer, så du kan få plads til din langstilkede vinglas i overkurven eller den store suppegryde i underkurven. Toppen er indrettet med en bestikbakke, hvor du kan organisere dine knive og gafler, så de bliver helt rene. Så kommer du ikke til at skulle stå og gøre dem rene efterfølgende. Og har du børn i familien, så kan du med fordel bruge Hygiejne Plus-funktionen, som er helt ideelt til, når du skal vaske beholdere og køkkenredskaber op, hvor optimal hygiejne er særlig vigtigt. Det kunne f.eks. være sutteflasker eller skærebrætter. Er der noget, du er i tvivl om, så sidder vi naturligvis klar til at hjælpe dig på telefonen.